Restream. Hi. Multi-streaming with. Godt nok min mic, den larmer lidt. Så ikke den plejer at gøre det de andre gange. Lad os på med den nye, efter den er steget til level 43. Thank you.
Nothing. For free. Look into the llama. Surprised. Visit a lonely Hello everybody, I'm in the little wood. And no, not you. You.
Thank you.
Builder K. Hey. Hey. Bare løbet derovre igennem. Fizz Builder K. Kom igen. Jeg fik ham alligevel med båden lige til sidst. Der på et tidspunkt, der tror jeg, jeg fik fem af en båd. Jeg kørte bare ind i byen og smadrede det hele der. Nogle gange kan man være heldig. Ja, så... Er det desværre quest, jeg har tilbage her. Fizz Builder K. Kajeg via your med. Ja. Ja, helt sikkert. Jeg dør lige den her. Så hvis du kan invite, måske til party. Kan du høre mig? Ja. Hej. Hej. Du er inde og bygge creative? Ja, nej, lad os først sige du. Ja. Hvad er du? Du har lige været inde og bygge, måske? Nej, jeg har jo. Jeg har lige spillet med nogen, så snakket med en på Messenger, så. Ja.
Så er lige du andre ting, der kommer lige på. Ja, helt sikkert. Laver du quest? Altså challenges? Ja, challenges, ja. Okay, ja, jeg vil faktisk gerne have det sidste der til hende der. Ja, nemlig. Jeg går altid efter. Catch an item with a fishing rod. Ja. Jeg ved ikke hvad. Hvad skal der fange, siger du? Catch an item with a fishing rod. Åh, og det er jeg blevet rigtig god til. Ja, der skal jeg fange fisk. Det kender jeg rigtig godt sted, hvor du kan fange... Åh, okay. Ja. Det er nemt nok. Ja, hvis du har harpunpistolen, så er det super let, ja. Ja. Har du løst ellers de andre? Ja, alle andre har jeg. Ja. Nej, det passer ikke, det passer ikke. Det kan jeg se her, jeg ikke har. Der er sådan en, der hedder Mission Stretch Goals. Når man har løst den en gang der, så rebooter den bare. Og så skal man sådan fange, nu kan jeg ikke huske det, jeg tror det var 1000 våben eller sådan noget, skal man fiske. Den der Stretch Goals? Ja. Den kan jeg se, den har jeg fuldført. Åh, shit, mand. Der får man gode XP på. 800. Ja. Ja, okay. Jeg er level... Jeg ved det ikke, 200 eller noget, tror jeg. Ja. Nå, ikke så meget sikkert. Det er stærkt. Hvis du skal, hvis du skal fiske, og lige være lidt fred til det, ja, vi kan nok godt nå. Du skal bare fange én ting. Én item. Så tager vi det op. Kun én? Eller hvad? Er det kun én? Nå. Jeg tror ikke, jeg er nået lige så langt i dig, så eller som dig, på den der. Og min, det er den, det er de øverste. Det hele der ene har vi jo på nu. Er det øverste chance? Der står du længere end mig. Okay, ja. Og jeg kan ikke engang huske... der lander mange her, mand. Lad os lande herovre. Ja. Kan du godt nå, ikke? Jo. Så vil jeg lige huske, så tror jeg, du skal fiske tre forskellige steder. I tre forskellige søer. Ja, okay. Og jeg ved godt, hvad det er for nogle så søerne der. Ja, okay. Nej, for mig. Skal lige huske mig, om det er det, jeg ved godt, En nagt. Den ene, det ene sted, det er... hvor fuck var det nu, mand? Og jeg har det også på den andet kort. Jeg har 7 HP. Jeg tror det der, jeg kan sgu ikke lige huske det. Jeg skal lige ud og se det på det andet kort. Jeg plejer så at køre lige YouTube samtidig, så ser jeg ligesom, hvad folk gør der. Følger bare efter. Oh. Men jeg har lige løst det. Kender det? Ja. Jeg følger bare slavisk der questene, og så glemmer jeg det lidt igen. Hvad fanden var jeg egentlig lige lavet mig? Ja. Okay. Men som jeg lige husker det, så skal du fiske tre steder. Ja, okay. Jeg har i hvert fald en fiskestamme. Godt. Og hans teammate må være her i løs. Ja, han er her. Og det quest, jeg lige har haft, der har jeg lige skulle lande tre steder. Der er det her et af stederne, man skal bare lande. Man skal bare være her. Nu kommer der. Der kommer nogen her. Kommer nogen. Der er ham som mig. Oh shit, han bygger helt vildt.
Oh, han er lige her. Ja. Mine hænder lige slet ikke klar endnu. Ja, jeg kender det godt. Han har samme skin på som os. Haha, okay. Lidt lidt forvirrende. Jeg kigger lige over det på hvis du kan se det måske, hvis vi lige går i lobbyen. Så hvis du lige kan se, hvad den hvad det hedder der. Okay. Kan du høre mig? Ja. Okay, den hedder Cameo vs. Chick. Catch an item with fishing. Nej, den havde vi. Så er der consume apple om. Ja, den er også nemlig. Elimination is different. Og de er faktisk nemme nok, dem her. Ja. Og du har fået æblerne, og du har også fisket? De tre forskellige steder? Nej, ja. Oh, nej. Jeg har ikke fået nogen af dem der. Nå, okay. Du har dem der. Det er dem, du har nu. Yes, nu kan jeg godt huske dem. Og æblerne, ja. Ja. Og en af de der blå svampe spiste jeg, en æble, og spiste jeg et eller andet også, eller hvad? Og jeg er også på de der supply larmer, og cheers, der mangler jeg også lidt. Nu skal de se, de der fiske... Ja. Fiskesteder, hvor var det? Det var... Der var et... Nej, det er nede ved Sloppy Swamp. Der er tre steder. Bare rundt om. De to af dem, de ligger lidt tæt på hinanden. Hvor man skal fiske. Fiskesteder, eller? Ja, hvor du fisker... catch an item at different no fishing signs. Var det en af dem, ikke? Mm. Ja, catch an item at no different fishing signs. Jeg kan lige tjekke. Catch an item with a fishing rod at different location with no fishing signs. Ja, jeg tror det er den. Lad os prøve det. Ja. Tror du ikke, du skal have skinnet på? Skal man det? Ja, det tror jeg. Skifter jeg lige. Jeg er ikke sikker, men, men alle de der gange der, så har jeg taget det skin på der og gjort det. Jeg har lige haft siddet og tænkt, om en mund skulle have det på. Ja, det ser da ikke den af. Det er sikkert rigtig nok. Mikrofon larmer ikke, vel? Nej. Det er super. Hvad med min? Larmer den? Nej. Fordi det var begyndt at knase lidt. Det er sådan en mikrofon, jeg kan pille af og ud af mit headset, jeg er på her. Ja, okay.
Nej, du sagde sløbby. Sloppy swamp. Så, ja. Så er der tre fiskesteder der. Ja, okay. Eller no fishing signs, places. Så vidt jeg husker. Ja. Det ene det er omkring der. Ja, okay. Jeg tænker bare, at jeg svarer for nogle våben først. Ja. Ja. De der fiskeholder, de forsvinder over, eller de skifter nogle af en klasse. Ja, ja. Men her der behøver det ikke at være de fiskedamme, der hvor de gode ting er. Der skal der bare, her der skal der bare fange de der ligegyldige fisk, de små. Nå, okay. Ja. Er de nemme nok dem her til at starte med? Så det ja. Der, nu er jeg kommet til en, hvor som jeg også har prøvet på en af de andre før, der, sådan, hvor man både skal skyde med en sniper. Eliminate tre forskellige, en sniper, en shotgun og RPG eller sådan noget. Nej, ja. Og når jeg er det. Og når jeg er sniper, så bliver jeg bare nødt til at løbe helt op i hovedet, folk og skyde dem. Jeg skal være sindssygt heldig, hvis jeg rammer på afstand. Ja, okay. Jeg sad bare og gemte mig sidste mission der, så løb jeg bare lige ind i hovedet på ham og skød ham. Yes. Yes. Her der er fiskested. Et fiskested. Ja. Er der landet nogen på med os? Ikke hvad jeg lige har opdaget i hvert fald. Okay. Det er også sådan lidt, når der er der quest, så lige når de kommer frem, så er der nok mange, der går efter dem. Ja. Hvorhen siger du? Der hvor du er? Ja. Så lige øjne den chest her. Der er sådan en Jeg har allerede en. Okay. Hvor er hen til det? Vil du have den her? Jo. Oh. Hvad er det? Jeg har pump gun. Oh, ja. Jo, hvis du ikke selv vil have den, ellers bruger jeg bare pump gun. Bare tage den. Hvor er hen til det? Så bare fisk her. Ja, det var en. Ja, du fik en. Godt nok. Så skal vi lige tage båden rundt om her. Der er nogle vand, der er her. Det er to. Nej, der er ikke sådan en. Åh, jeg kan ikke huske, hvor fanden var det. Var det her, eller... det var længere væk, eller et eller andet. Hvad er det? Det er længere væk, det... Det var... Jeg skal se... det omkring. Okay, det var... Hvor fanden er den? Den derom. Fik du det? Nej. Mangler du en af stedet? Nej, jeg mangler to. Du mangler stadig to her? Okay, hvad fanden? Ja. Nå, der var ikke noget her, eller hvad? Nej. Hvad fanden? Jeg tror, det er for tre forskellige locations, tror jeg ikke. Ja. Det tænkte jeg også, men det skulle være det samme sted her. Jeg løb rundt først, ja. Men... Jeg fandt nogle billeder på Google, der viser de også sådan tre ringe hernede. Okay. Fanden
Fuck den så. Jo, jo, herop fra, herop. Det er rigtigt, herop. Hvad er det nu? Ja, der er et fisketegn herop. Og der kommer også nogen. Herovre. Nice. Lad os lige nakke dem her. Ja. Oh. Ej, de er bange, de er bange, der er fucking lidt. Når du er der på dem. Hvad er kan love ham hen. Victor. Oj, han bygger helt vildt. Gør det? Ja. Oh, shit. Nu kommer han. Nej. Fuck. Lort. Og du har en lille pump. Ja. Du har dem. Jeg tror på, at der holder med. Pisse til... Åh! Oh. Ej! Ej! Der er da ikke flere skud. Esteren. Jeg havde håbet, at hvis jeg bare lige kunne... storme ham. Ja. Der var to. Storme ham løb rundt, og så... lege fangeleg med ham den anden rundt om den lærerspind, jeg har gjort nogle gange der. Ja, så løber vi rundt om det der, så lige så vender jeg rundt og løber den anden vej der. Det der gamle, helt gamle trick med, at man lige vender rundt. Det griner nu. Nogle gange laver man nogle åndssvage ting, ja. Om jeg fandt jeg stedet der, du skal bare op og stå på kloakdækset der, så er der sådan et fisketræ. Ja, okay. Og det sidste sted, det skulle også gerne være der. Ja, det må være... Er det sådan nogle skilte eller hvad? Ja, jeg tror det er ved... Og det andet sted, ja. Det må også være ved kloakken der. Ja. Nå, så lad os op derned igen. Ja. Og så vil vi også finde lamaer og rare kister. Sjældne kister der. Ja, okay. Skal det være lamaer, eller må det også godt være rare kister? Lamaer og, og de sjældne kister. Åh, oh, shit. Både. Det var bare, det var rent held. Ja. Og det er fem, eller sådan noget, man skal finde. Fem lamaer? Ja, eller kister. Både, det er både lama, altså bare du får en kiste eller en lama, så gælder det. Okay. Ja. Det tror jeg har klaret den plads. Fordi jeg havde med mig med mange af de der kiste. Ja. Lamerne, de kan godt være svære at finde. Ja, præcis. Og der kommer i hvert fald nogen.
Ja, jeg siger. Ja. Og jeg har ingen våben. Fuck, måske skulle jeg lige prøve. Hvor der container? Det er nok. Nej, jeg går derovre nu. Hvad er det for en fiskestang? Ja, der er en herovre. Alle? Yes. Det var her, hvor, hvor du fik din første fisk der. Oh shit, der tror jeg. Nej, her har jeg ikke fisket. Nå, har du ikke fisket her? Ja. Nej. Du er om på den anden side. Nå. Vi har også fisk her? Ja. Ja. Her har jeg ikke fisket. Se du en? Nu skal du se. Ja, der kom den. Godt. Og så er det lige den sidste. Hvorfor så er det nemmere? Jeg, ved, jeg har alle tre. Jeg har alle tre. Nå, okay. Vi er sikker. Bare lad den mere på efter. Og det er en, der bygger helt vildt. Alle. Ja. Yes. Det var... Jeg bygger videre. Har du nogen shotgun? Nej, jeg har lortevåb. Jeg har kun en bazooka. Og en sniper. Der er den shotgun der, den kan jeg... Er der det? Nej, ja, der er en hurtig assault shotgun her, der er to. Yes. Der er også en grøn en der, bare tag den. Yes. Er der skudsyn? Godt nok. Der er også fundet healing. Ja. Det er en grøn tag her til dig. Helt sikkert. Hvis du man kunne det. Ja. Bare kom. Hvorfor er det? Det griner nok. Man kan også lave en Assassin's Creed, hvis man står højt, der kommer nogen. På den anden side her. Kommer nogen? Ja. På den anden side. Åh. Det er ikke det. Vi tager den her. Vi bider for mig til. Han er oppe på taget. Ja. Og ned. Nu er ned. Så han er lige. Så er han. Hey. Thank you.
Der er en til længere over. Ramte ham. Nej. Jo, en gang, men der er en til længere derovre. Der er en derovre også. Oh fuck, vej ned. Ej, jeg lever. Oh, der er de ingen med hinanden. Åh, der, der er en til. Der er stadig en. Ja. Åh, oh, fedt. Fedt, det ikke var med hinanden. Det skulle jeg vidste noget før. Ja. Jeg tror, han går også af healing. Hvad er dig? Åh, oh, jeg lever endnu. Hvor er han henne? Herovre. På den her side. Så. Skøn dig! Fuck er det? Der er en lige under over. Der er mange, der er mange. Dæk dig, dæk dig. Byg. Ah, okay, bag mig der. Kom igen, mate. Der er ikke noget at gøre der. Ja, de var, jeg tror de var fire eller sådan noget. Nogle gange om jeg lige skal løbe væk med det, eller altså hvis jeg skal prøve at kæmpe mod den, så er det, når de bygger, så bliver det lidt svært. Du skal bare, jeg har lært dig at bygge på hinanden nu. Ja. Du skal bare øve dig. Ja. Jamen, du må mod tastaturet, ikke? Ja. Jeg tænker lidt på det, men jeg får muse, musehånd af det der. Det er jo ikke musetastatur, er det ikke? Jo, musetastatur. Nej, men jeg bruger jo padde der. Xbox-padde. Åh, oh, det er rigtigt. Jeg håber, at den nye Xbox-padde, der kommer ud, der bliver den bedre med de der ekstra sticks, man kan sætte på. Jeg har prøvet at sætte den på den her, men så sidder de bare i vejen. Ja. Jeg har aldrig rigtig givet at bruge dem der. Nej. Jeg er blevet lidt bedre, så jeg kan godt sætte to af de der sticks på der, og så kan jeg bruge det lidt hurtigere. Og så skal jeg bare træne det. Men jeg kan godt se, at jeg spiller, altså, det lige så godt, hvis der er en, der spiller lige så godt som mig, hvis han kan bygge, spiller han ligesom dobbelt så godt lige pludselig. Fordi jeg, nej, det er egentlig ikke. Så kan jeg godt mærke, når jeg lige pludselig så prøver lige at spille en gang med mus-tastatur der, så når jeg kigger rundt med musen, så går det bare sindssygt stærkt. Det er lige, man skal lige vente. Nå, det kan. Man skal bare sætte den ned. Ja, og man skal lige vente sig til at spille med mus-tastatur igen. Det er sådan lidt en anden måde, ja, når man kigger rundt. Træning. Jeg har også prøvet, jeg sætter det også nogle gange til. Jamen, hvad har du så af quest? Så fik du lige fiskningen der. Åh, det ved jeg faktisk ikke. Det så jeg slet ikke. Så tror du Elimination, har different names location. Ja. Det har jeg, mener jeg. Ja. Jeg tror også, du skal lande. Fordi du lige vist lige efter mig. Så jeg tror, du skal lande tre forskellige steder nu bare. Vi kan lige prøve at se, om det giver noget. Og det ene, det vist. Lad os prøve at lande her. Eller hvad? Jeg tror det ene det er der. Nu må jeg se hvor.
Hvor sat noget? Lazy leg, ja. Hvor har du sat? Jeg har sat en blå op der ved Craggy Class. En radiostation, nå. Og... så det er sådan noget, en radiostation og... og et eller andet. Og to andre ting der. Ja, okay. Hvis jeg husker rigtigt. Hvor langt er du med? Jeg tror, det var... jeg har lige klaret den her, men her. Og så har jeg fået åbnet en ny. Ja, okay. Nej, de der spise æbler ting der, dem, det har jeg også gjort her. Det der spise æbler der. Hvor er de henne? Der er æbler på bondegården, og så... på og så, Frenzy, eller? Okay, jeg kan ikke huske det. Og du skal også spise en af de der svampe der. De der blå svampe der. Ja. Og så er det æble, og hvad jeg synes, man skal spise et eller andet, men det er jo tre ting. Og så er vi deroppe, men det når jeg ikke med. Ja. Det når jeg ikke. Åh. Oh. Jeg tror, vi skulle lande i Craggy. Nå ja. Nå ja, nu ja. Ja. Ja, nu, det, nu prøver vi lige de der tre landingssteder. Samtidig. Ja. Jeg landede der i går. Ja. Kan jeg godt gå derover? Ja, det tænker jeg over. Listen different stops. Lige til, hvis du har en ekstra shotgun eller et eller andet. Ja, der er her. Der er lidt våben her. Og... okay, jeg er her nu. Jeg har ikke fået noget. Okay. Nå. Der er også en pumpgun forneden der. Jeg har sådan. Åh, godt nok. Fik du noget achievement for at være? Nope. Nej. Det så. Hvor er det to kisten? Var det ikke? Jamen, så lad os prøve at løbe ned mod Frenzy Farm, og så lad os lige ramme derind i... Nej. Det er ikke, der var ikke noget med den der. Det var ikke, det næste sted, man skulle lande. Men jeg tror ikke bare, jeg skal lande der, ikke bare ikke. Men det kan godt være. Det kan godt være, man skal lande, ja. Nej, jeg synes... jeg... Nej. Jeg løb bare de to andre steder hen. Jeg landede det ene sted og løb de to andre steder hen. Det er nok, fordi jeg kan klare, at jeg er så langt endnu. Ja, det kan være... ja. Er det den næste? Jeg har æbler, og så har jeg... Jeg skal eliminere folk i different locations. Ja. Jeg ved i hvert fald, der er æbler på bondegården her. Frenzy Farms. Ja. Men jeg synes... Ja, okay. Der er en. Der er to selvfølgelig. Der, de skyder, men der kommer også en derovre. Der er også en derovre. Det er dårligt, jeg har. Der er en til bag os. Siden. Oh, jeg fik en get an elimination with a assault rifle shotgun. Fedt nok. Jamen, så skal jeg møde med den anden. Må jeg få det her kill? Ja. Yes. Perfekt. Skide godt. Yeah. Og hvis det er, så bare endelig tag killsene, altså hvis... jeg skyder kun fordi jeg er desperat for at overleve. Så bare nak det, hvis du kan. Okay. Ja, lad os komme ned til Frenzy. Ja. Jeg har aldrig været her før. Hej. Og jeg løber meget rundt her. Hold det. Jamen, så får jeg sådan lidt, fordi... det spillet er også nyt for mig jo, så bruger jeg mange... mange gange her, så lærer hele området at kende der. Ja. Tror du, der er æbler her? Ja, de ligger sådan et lidt mærkeligt sted herovre. Nej, det er over ved købmandsdisken. Der er æblerne over ved købmandsdisken.
femmandstisken. Hov, der er her. De er her. Men skal jeg ikke have mistet liv for koncerten? Jo. Skal lige have mistet liv. Det er nu er æblen ikke klar. Dem, du har klaret dem? Ja. Godt nok. Ja, hvad må vi så også gøre? Så skal vi i hvert fald... mushrooms og noget andet. Ja, hvad fanden var det andet? Jeg kan ikke huske, hvad det var. Det er nogen, der skyder. Der... Ja. Der skyder. Der er nogen, der skyder. Ja, jeg hørte det. Hvor er de henne? Hvor er de henne af? Syd var de sidst. Sydøst. Jeg gemmer mig. Nå, de kommer ikke. Jeg tror bare det er bots. Jo, nu kommer de, kommer. Sydøst. De kommer. Sydvest. Undskyld. Det er sgu fint, ikke? Var der måske kun en? Det tror jeg. Alright. Nå, men jeg skal eliminere med en shotgun og en sniper, så kan jeg ikke huske, hvad det sidste det var. Ja, okay. Jeg må se, jeg har elimination af... på med... Der er lavet skridt mod zonen. Oh shit, ja. Det er heldigvis ikke for langt. Nej. Hvordan løber du hurtigere end mig? Og nogle gange tror jeg, man løber hurtigere, med, hvis man tager medic pack. Det er det rent ikke. Jeg kører fejl lige herovre. Ja. Lige foran os, lige foran os. Er de gode? Jeg tror det. Lidt. Han bøggede lidt hurtigt i hvert fald. Jeg bliver nok nødt til lige at tage den liv der. Ja, jeg gør det. Måske gemmer han sig derinde, bussen. Ja, han er derovre. Hvor? Lad os push. Der, nu er han bag i hytten, nu. Okay. Er du med? Der er to derover. Ja, der er to derover. Ja. Er du med? Yes. Jeg er med, jeg kommer lige bag her. Kaster nogle granater. Han blev det. Jeg ser ham, Okay. Jeg tror, det er en bot. Ja, det er en bot, det der. Lad os gøre ham. Fik ham? Ja. Godt. Skide godt. Kommer nogen to? Der kommer et hold. De er oppe på taget. De er gode. Oh shit! Jeg løb lige ind i hovedet på ham. Jeg tror han var oppe på taget. Han er nede under. De er nede under. Ja.
Ej, hvor er jeg dårlig, mand. Fuck, jeg er dårlig, mand. Det er en dårlig spiller, jeg måtte med. Uden indskyld. Ej, det skal du overhovedet ikke også. Nå, så kan vi lige se, lad os hoppe i lobbyen lige se. Hvor langt du er. Jeg ryger lige to base på en cigaret her. Ja. Nå, hvad har jeg her? Jeg har heller ikke den lyserøde slime mand endnu. Ja. Ham har jeg heller ikke. Nej, Jeg skal catch an item from fishing rod at different locations. Nå, den har jeg ikke plejet endnu. Nå, hvad fanden mand. Så mangler vi tredje locations der. Så har jeg fået en ny her, der hedder Catch a fish at Lake Cannon, Lazy Lake and Flubber Pound. Ja. Det er slet ikke meget. Ja. Ja, den kan jeg godt huske. Jeg ved ikke, hvor de der er henne. Nå, det kan jeg godt huske. Sådan, jeg skal bare lige se det på kortet samtidig nogle gange lige på Google ved siden af. Jeg har Google ved siden af der. Ja, så til Lazy Lake til at starte med. Ja. Jeg kan lige se, Lazy Lake, det er... Det er en stor by, der. Ja. Ja, det er rigtigt. Nå, ja, det troede jeg nemlig, det var der, at jeg skulle fiske nede ved vandet. Ja, det er rigtigt nok, det er oppe ved byen, ja. Ved den lille sø op ved Lazy Lake, der. Ja, præcis. Og så det andet sted, det var... Lazy Lake, og så var det, Og kan du huske navnet på dem? Lazy Lake, et eller andet Connor. Og Hvad kan jeg ikke lige huske? Flubber Pound. Det var en af dem. Ja. Oh. Er du hører mig? Ja. Med Sloppy Pound? Jeg kan lige se, jeg kan til at gå op på DR1. Nå. Okay, vi tager Lazy Lake til at starte med her. Så kan vi tage en båd derfra. Ja. Jeg sejlede rundt i en båd i det hele der. Ja, okay. Bare lande over mod søen. Ja. Jeg lander i det hus, og jeg ved ikke, hvad det er. Og kommer andre. Ja. Ej, jeg lander herovre. Ej, det er der for meget scene, jeg gør. Jeg lander her. Yes. Så tager jeg som gen der. Og må vi tjekke dem. Jeg går lige og nakker ham her. Der er en derovre. Han er ikke. Jeg tror ikke, han har våben. Jeg har dræbt en, men ikke ham derovre ved dig. Nå. Men jeg fik også en. Ja. Der er også... Der må er folk derovre. Harpoon. Der er nogen derovre. Nej. Der er nogen må derovre. Må bruge harpoonen? Nej, jeg har ikke nogen harpoon. Jeg bruger den heller ikke. Nej, må man bruge den til det der? Det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror det ikke. Jeg ved det ikke.
Jeg prøver lige. Men det er lige hernede, du skal fiske. Men der er gang ind derovre. Jo, det kan man godt, Jeg har lige fået dem. Fedt nok, man. Kom, fire. Så er det bare hen til det andet sted der. Den her kan få nogle healing til. Godt sejl. Jeg dør. Begynd da. Kommer en båd mere. Kom. Hvad? De kommer efter os i en båd, tror jeg. Fandt blot natten. Ja. Jeg så i hvert fald et bådlogo der. Ja, okay. Og se på dit mod. Hvor fanden var eller hvor fanden var det andet sted, vi skal fiske? Kan du tage menuen? Flopper pound. Flopper pound. Hvor fanden? Åh, oh, okay, den er der. Okay. Yes. Ej, den er udenfor. Jeg lader ud på. Åh, shit. I vil have den der. Flopper pound. Oh piss, den er der. Jeg ved det. Jeg kom med. Oh shit. Ej, man. Jeg troede det var dig. Så hopper jeg op bag på båden, mand. Ja, de vil bare have os, den der. Jeg hoppede op bag på der, og så hoppede han af. Ja. Skal jeg stikke af? Ja. Først er gav. Gå mod flopper pound der. Fuck, det er sådan noget der aldrig har fået kill før. Ja. Det er bare have det. Ja, de ville bare have os. Så var det også heldigt, at de bare lige stod dernede og lavede ingenting. Ja. Og så skal jeg hen til et eller andet Connor Lake, tror jeg, der stod. Connor. Lake Kane? Ja, det gør det være. Ja, Lake Kane, ja, tror jeg. Og den anden, det var den der floppy... flopper pound. Pound. Ja, flopper pound. Jeg ved ikke, hvor noget det ligger. Så tager vi Lake Kane, den ved jeg, hvor ligger. Så kan vi tage en båd derfra. Og så skal vi næsten til den modsatte ende af kortet til flopper pound. Men det kan vi godt med båd hele vejen der. Og vand. Ja. Båd og vand. Yes. Og Lake Kane, den ligger... Det der. Hvor har du sat markeringen henne? Helt herop. Næsten modsat ned bunden af kortet her. Kan du se det? Næsten helt nede i isbjergene. Men, ja. Men det er da lidt forkert, synes jeg. Det burde da være der. Lake Kane. Nej, det burde være der. Det er der. Jeg ved det ikke. Ja. Jeg kan ikke se noget navn eller noget. Nej, men det er det. På de der mærkelige locations der, og så viser den det ikke ordentligt. Nå. Ja, det er internet, jeg er på Google ved siden af der. Noget, der hedder Loot. Loot Lake Info. Der kører sådan et interaktivt kort, jeg kan kigge på. Ja, okay. Så kan jeg slå til også sådan nogle ting med, hvor der er både og alt sådan noget mærkeligt, hvor der er æbler og sådan noget. Nå, sygt nok. Ja. Det lander. Ja. Yes. Der kommer et andet hold. Gør du det? Ja. Det lever jo bare lige hurtigt.
Hvor er de henne? Jeg så ikke, hvor de landede. Men de var lidt svede lige over mig. Ja, okay. Jeg var vel ikke landet i stedet hus? Nej. Ej, ude på midten, den lille ø der, så landede jeg. Ja, okay. Så var de lidt over mig. Så jeg kan ikke se nogen... Jo, hvad? Vil jeg fiske, eller fanden? Der er fisk her. Fisk hernede. Jeg skulle bare lige finde fiskehul. Ja, hernede, bare nede i søen. Så prøv lige at... Og ja. Det andet, ja. Og det andet sted, det var helt derovre, Floppy Pound. Jeg tror, det er... Ja, der. Ja, okay. Ja, okay. Oh. Du fik en? Ja. Skide godt. Hvad ser jeg? Det er forkert ud. Nej, det er ikke nogen mand. Jeg tror, det må altid være forkert. Nå, ja. Ser spøgelser. Så er det ikke. Ja. Floppy Pound. Det her har vi nemt så. Floppy Pound, ja. Ja, hvor er det? Hvad var det, du sagde, det der hed, det der kort, du ved? Det kortet, det hedder Loot Lake Info. Okay. Hvordan kommer man så ind på det? Er på Google? Ja. Der er inde på siden nu også. No side der. Åh, fuck, hvor meget lort. Det er ikke, hvor der larmer. Det larmer selv så meget, den her båd. Sådan der. Ja. Jeg kan se, hvor der er ammo-kister. Ja. Er du kommet ind på siden, eller hvad? Ja. Internetsiden der? Ja. Ja. Jeg så ud siden der, ja, så kan man tage... Jeg har bare som regel... Altså, så tænder jeg bare en af dem, så slukker jeg de andre der, og så klarer bare den sammen, så det ikke fylder så meget. Hvad er det her, vi er nu? Det er, der skal du fiske. Det er det der Floppy Pound. Nå, i mig har det ikke noget navn. Hvorfor har det ikke det? Nå, men det har det på, det kan du slå til på internettet der. Jeg kan heller ikke se det på Fortnite-kortet. Jeg ser det på internettet. Eller på Google. Der kommer med det skud. Ej, så får jeg ikke nogen fisk. Jeg får kun våben nu. Det er så typisk. Den der. Så klarer jeg den. Fedt, mand. Godt. Sige, tak. 250. Fedt, mand. Hvor er det for noget shield? Ja. Drop der. Jeg har droppet en her. Oops.
Og hvis det er mod tronen. Hvor er båden hen? Hvor fanden blev den af? Hvad skal vi sørge mod? Nu er den. Så jeg kan se Elme, så kan det være. Og det var jeg ikke så god til. Jeg har prøvet et par gange, hvor nogen de hopper op på båden og skyder mig. Altså, hvor du sejler? Ja, jeg sejler, så kommer nogen og hopper op. Jeg har hoppet en gang ind, og jeg fik en chok, jeg lover dig, for så er vi også på lama-jagt, hvis vi ser nogen. Ja. Det gør en big shield herinde til dig. Oh, ja. Yes. Vi skynd dig at komme ind. Og nu er vi snipet efter dig. Oh shit. Tag det til det. Kom, vi kralder B2 hernede. Ej. Nå, så røg båden bare. Så røg den ud. Lad os Hvor blev det af? De er her nu, de er her nu. Oh shit. Oh ja. Yeah. Der er nok en. Fedt. Godt. Oh, der er nogen, der skyder, Jeg prøver lige healing. Ja. Så skal vi bare væk. Er du klar? Ja. Fanden må det have været her. Og der. Lige foran os. Vi spørger med healing. Kom. Den mod zonen hedder det. Let's go. Så nu kommer stormen os. Ja, præcis. Det er derfor vi skal afsted. Jeg er løbet. Yes. Jeg er lige bag dig. Har du noget healing med? Ja, jeg har en. En hvad? En af de store Okay, lad mig lige få den, når vi kommer ind. Ja. Nu ligger den af. Er du med mig? Ja. Okay. No, solen er hurtigere end os. Den er hurtigere end os, bare lige. Ja, der er et stykke vej. Ja. Vi gør dem med at dø på det her. Ej. Det er noget lort, det her. Ja. Kan vi lige droppe det der? Op ad bakker og sådan noget. Så tager du dem her, så tager du dem her. Fuck, vi skal langt, man. Ja. Og op ad bakker sådan noget, og der kunne godt lige komme rushe ned herover måske. Jeg ved ikke, om du overlever. Og det kan du overleve nok. Gør du ikke det?
Hvor meget liv har du? Oh, du har ikke meget liv i hvert fald. Jeg har 42. Ja. Jeg har 21. Jeg tror lige, jeg kan overleve. Hvis jeg er heldig. Please, please, please. 9. 3. Fedt, godt nok. Så samler jeg dig med op. Samler jeg dig op. Ja. Går det heldigvis lidt nedad her. Ja, så når det ikke til noget nu. Åh, hun gør ikke glæde. Åh, der er kampe lige hernede. Der er kampe lige hernede. Oj, pas på derovre. Ja. Nej! Fuck, den er fint lige i gæld i helse. Og det er fint nok, fordi... Så kan jeg lige ryge lidt på en cigaret hurtigt her. Ja, okay. Fuck, hvor nødvendig man ikke kan svømme i en egentlig. Ja. Jeg havde fået en anden computer. Det er for dårligt lavet. Jeg er så død, jo, mand. Så måske ikke alligevel. Du fik alene noget healing. Det var lækkert, ikke? Ja. Og solen kommer. Nøj. Og storm kommer her. Og han kommer der, lige der. Og der er to. De har bare syge våben, de to der. Ja. Han har 7 kills. Ja. Vi går i lobbyen og kigge. Ja. Hvad den næste quest er der? Lad os gøre det. Så tror du, er ved at være oppe på mig. Er det? Det tror jeg. Kan lige se, hvad jeg har her. Åh, der kom nyt, nye skins. Nej, det er løgn, de derude. Det er løgn. Hvad er det? Ej, jeg vil så gerne have dem. Nå, jeg har skinsene der, ja. Ja. Ja, jeg vil også gerne have nogle af dem. Det er helt sikkert. Åh, oh, man. Nå, ja. Det irriterer det, hvis man ikke lige har V-box. Ja, fucking man. Ja. Det er pisse irriterende. Dum, en fed item shop. Ja. Fuck, den er lækker, man. Nøj. Ja, irriterende, man. Spiller du, spiller du Save the World også? Jamen, jeg ved ikke, om man kan høre det. Jeg ved ikke, om man gør i det. Nej, men man kan tjene masser af V-Bucks derinde. Kan jeg tjene 800 V-Bucks hurtigt? Ikke hurtigt, det tager nok... Ej, du kan nok ikke nå det på det her skin. Det kan du nok ikke. Så skal du være... Okay. Og hvis du virkelig grinder den hele natten og finder nogle gode nogen at spille med, for det er nogen, der skal man være sådan 4-3-4 stykker der. Ja, okay. Så kan du måske komme deroppe af. Ja, jeg ikke at sige, om du kan. Men man kan tjene mange V-Bucks, og jeg ved det ikke. Jeg er også meget ny på det der Safety World, men fordi jeg hjalp min kammerat der, som har købt det, så... Hver gang jeg hjalp ham på en mission, så fik jeg 50 V-Bucks. Så ved jeg ikke, om det gælder hver gang, man hjælper folk på den mission. Det er, fordi man kan også hjælpe andre, jo. Så det vil jeg også lige teste, fordi så går jeg bare ind og hjælper på missioner og grinder V-Bucks, så jeg kan købe sådan en skin der, når det er. Ja. Jeg har request eller det der... Jeg mangler stadig en i En fisker der? Ja. Ja.
Så kan vi lige prøve at tage ned til sloppy... Og så mangler jeg en slips room. Slips room. Det ved jeg ikke hvad. Ja. Yep. Det må være en slip svamp. Ja, en blå svamp, og skal du i hvert fald spise, og kan du huske, hvad, eller hvad hedder questet, så kan det være, at jeg lige kan se på YouTube her, hvad ja. Hvis, nej, consume an apple, a mushroom, and a slurps room. Okay. Jeg må lige søge på den kun. Der, okay. Og du har kun spist et æble, du har ikke spist svampen og den anden? Nej, det har jeg ikke. Jeg har kun spist et æble. Okay. Hey, what's going on, everyone? My så svampen, den kan vi i hvert fald få ud i fiskestedet ved Sloppy Swamp der. Så kan du lige spise en svamp der også. Og så fiske. Ja. Ej, jeg vil så gerne have det skin. Og jeg så også et i går, jeg også gerne ville have, men ej, det var også fedt. Jeg har lige siddet og snakket med ham lænder om sådan et sort, mørkt skin, så man kunne være lidt usynlig. Så kom der et. Now I gotta go ahead and eat 3 apples, ja. And I'll be done with this challenge. Det var de 3 æbler, der han spiser. Ej. Altså, nogle af de her YouTube-videoer, de er ikke så gode. Det var da irriterende. Okay, lad os prøve den der. Kan du se, hello everybody. Yes. Men Martin, welcome back to the channel and welcome back to Fortnite. Ah, so unfortunately Peppers didn't make the cut for challenge. Myself some apples. Now the only place I know tons of apples. Der er også en af de her YouTuber her, og han er så irriterende. Jeg gider altså som regel ikke at glo hans videoer der. Men nu har han lige den. Hvem er det? Han hedder In the Little Wood. Han har sådan en irriterende engelsk lys stemme, der larmer. Ja, okay. Ja, okay. Og ind på den der side, man kan også se, hvilke ting, der kommer i shoppen. Ja. Okay, og det var mushrooms der, og æbler nu, og hvad fanden var det så? Okay, og ham jeg bruger også creative til at finde tingene i. Creative? Ja, så går han i creative og finder det. Ja, det, men det gjorde jeg ikke. Jeg fandt det bare herinde, alle tingene her. Okay, og den sidste ting, det... Man, jeg kan ikke slinge, før jeg hopper af. Nej. Vi kan lige prøve at se, om vi kan løse den her. Hurtigt. Hvad er det for en? Med fisken og spise de der 3 ting der. I alverden, altså han bliver bare ved med at spise Nå, men jeg tror næsten kun der er æbler og de der svampe. Og så skal du bare spise enten altså bare spise 3 i det hele. Han har kun spist 1 æble, og nu har han spist 2 svampe. Lad os prøve det. Ja. Okay. Sloppy Swamp. Ja.
Og det, jeg tror det er på den side, at du ikke fik den. Der er tre dernede her. Ja. Nej, den der side, der fik jeg den. Nå. Okay. Og så, det første sted, det var det første, du lige har sat. Ja. Jeg har været der, så har vi været der. Ja. Og så skal der være et til sted, og så må det være sådan midt imellem de her to steder bag i, mener jeg. Ja. Der er noget mange. Åh, der kommer mange. Ja, shit. Jeg synes, Els, at det var der, du fiskede. Der er et fiskested der. Det var... Ja, der har jeg fisket. Ja. Og så her. Der mener jeg også. Men fik du ikke noget, men er der ikke... Nej, den fik jeg ikke noget. Ja, er der overhovedet noget skilt her, eller hvad? Det var ikke. Så fik jeg alle de der lama og specielle kister der. Gjorde du det? Ja, nu har jeg dem alle, fik jeg den achievement. Jeg kan heller ikke se noget ikke-fiskeskilt her, godt nok. Men det skulle være alle tre steder hernede omkring. Ja. Ude på hovedet. Jeg hopper lige over og tager båden herover. Nej, for mig. Han er død. Ja, har du fundet et sted der? Nej. Jeg er lige gang med at lede rundt omkring. Ja. Og herover. Hvor er Warpoon? Ja, det tror jeg, det gjorde du der før. Nej, det er ikke. Så er det ikke, du er herovre et eller andet sted? Her, der kan man i hvert fald fiske, men jeg synes ikke... Jo, der er du ikke fisketøj. Jeg har været der. Her har du været. Det der var sidst. Hvad fanden? Herover omkring. Herover ved det her kloak. Ja, herop. Har du fisket her? Nej. Herfra. Hvad så? Her kan jeg ikke fiske. Prøv med en af dem der. De store der. Almindelige fiskestanger. Sådan der. Helt sikkert. Helt sikkert. Lad os komme ned og tage en svamp herovre. Ja.
Ja, nu har jeg fuld liv. Det er sikkert. Jeg kan godt tage den, så jeg har fuld liv. Nå, du har fuld energi, ja. Du kan godt tage den, selvom du har fuld liv. Bare du ikke har fuld energi. Eller skjold. Det har jeg. Du har fuld skjold, ja. Det gør bare sådan her. Fik du noget? Skete der noget? Ja, ja. Okay. Jeg tror, du skal et andet sted hen og tage... Hvad fanden... Hvad fanden var det? Vi skulle fiske, så skulle vi tage... De der ting der. Prøv at tage en til her og se, om du får noget. Jeg har fået tattoo, jeg tror, jeg har fået den. Nå, okay. Så kan jeg ikke lige huske, hvad vi egentlig så skal... Jo, så skal du i hvert fald finde lama og de der kister der. Det er ikke noget at se nu. Jeg er ikke noget til de der lamaer og det. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Nu har jeg taget to kister, og hver gang jeg tog den, så siger den object complete, så fik jeg 12.500. Og det er bare det er bare en almindelig kiste, ja. Jeg har lige fået det to gange i træk her. Jeg tænkte også første gang, hvad fanden jeg har det, hvad var det for en achievement, jeg klarede? Jeg har en shotgun til dig først. Ja. Ja. Og vi skal ind mod zonen. Ja. Vi kan også prøve at dræbe os selv. Fanden ligger den her, ligger derude. Vi kan også prøve at dræbe os selv og starte et nyt game op. Ja. Skal vi det? Vi skal lige være langt der for at gøre det, kom. Ja. Jeg tror, jeg bruger alle mine mats. Nå. Jeg har kun brugt 303 indtil videre. Hæ? Prøv at se, hvor højt op jeg er. Hæ? Er jeg ikke højt op? Hvor fanden er du henne? Jeg kan ikke engang se dig. Åh, shit, mand. Shit. Skal du, hvor hårdt man kan komme? Jeg er helt oppe nu. Okay. Jeg er ikke flere mats. Du kan ikke komme højere, eller? Jeg er ikke flere mats. Nå, og pis. Jeg hopper nu, er du klar? Ja. Eller 360. Og det var højt. Har du prøvet at komme så højt som du kunne? At se hvor højt. Ja. Okay. Jeg har gjort det creative. Ja. Men hvad fanden var det så? Hvad var det fanden vi skulle? Jeg prøver lige at tjekke. Ja. Jeg mangler satan der. Hvad er satan, mand? Fisken? Fisken ting der? Ja. Visit a lonely recliner at radio station and an outdoor movie theater. Ja. Okay. Get an elimination with an assault rifle, shotgun and sniper rifle. Ja. Og den der med at lande på en radio station, det var deroppe, hvor vi prøvede at lande der, hvor du ikke fik noget. Men lande... det var ikke en normal svamp, vi tog der, var det? Jo, det tror jeg. Er det ikke den, der hedder Slurps Room? Det tror jeg altså, det er. Ja. Det... Vi skal have fundet en normal også. En normal svamp, ja? Nå. Ja. Ah, okay. Det er derfor, han tager to svampe. Aha, det er derfor. Okay. Så er det rigtigt nok. To svampe og et æble. Okay, ja. Så har jeg en... Måske kan det være i Weeping Woods, de der andre svampe. Men ellers så lå der et eller andet han, i videoen, der løb han sådan et mærkeligt sted nede ved Misty Meadows nedunder. Nå.
men lad os prøve at tage der ved Misty Meadows. Mushrooms der, okay. Så de kigger på kortets felt. Jo, det er dernede ved, der er nogen dernede ved Misty Meadows. Ja, okay. Der er... den viser sig godt nok kun en type svamp her på Google kortet, kan jeg se. Og der er også... Der er mange i Weeping Woods. Der er mange af dem. Vi tager der op ved Risky Reels. Der er nogle svampe der. Ja. Der er nogle svampe der. Men du fik så heller ikke den sidste fisk. Det var da pisseirriterende. Det var fisken, har jeg det. Okay. Fedt nok. Det tror jeg. Det der fiske... fisken har jeg. Fedt. Coconuts kan man også få et eller andet sted. Ja, det kan du få i Sweaty. Sweaty. Ja. Okay, og det var så... Misty et eller andet. Ja. Og... Lige derinde i den der cirkel der. Der er svampe. Ja. Inde i den der runde en der. Eller så derinde. Ja. Så oppe alle de træer der. Ja. Jeg tror også, der er sådan ligesom tre Stonehenge ting lignende med kister på ovenpå herinde. Ja, det er der også. Jeg kan også se svampe dem. Ja, masser af gode svampe. Så er det bare, om det er rigtigt. Klar. Ja, har du taget den? Yes. Det var det rigtige? Yes. Godt. Hvad mangler du så af dem? Ikke noget. Fik du hele achievement der på? Ja. Fedt. Jamen, så er det bare lamaer, og så skyde eliminate med pumpgun, sniper og et eller andet, og finde en masse lamaer. Og de der specielle kister der. Den har jeg ikke fået endnu. Nå. De trykker ud til menuen der, så kan man nogle gange se challenge ude i siden der. Ja. Men jeg kan kun se de det der... Det er lidt mere. Ja. Det er ikke completed. En tror jeg, så den sidste. Ja. Er der nogen, der er nogen? Oh shit, jeg har kun pistol. Og han er ovenover. Jeg ved ikke. Ej, det er to. Det var to. Ja. Jeg er lige en god løb. One shot.
Jeg havde ikke noget bøk, men det var derfor. Jeg skulle ikke lade mig. Nå, skal vi tage en sidste? Smutter du så, eller hvad? Ja. Ja. Så må lige, yeah. Skal lige have en, noget at spise hurtigt. Ja. No. Hvorfor er klokken egentlig? Nå, okay, den er ikke så meget. Hvad er den? Halv to. Hey. Ja, okay. Jeg var bange for, at den var fire eller sådan noget. Altså, hvad skal længe have vist, ikke? Hej, Lanelius. Ja. Og velkommen til... Story er telescope, er television, and er telephone pole. Åh, den her, det har jeg jo ikke. Har du ikke den? Nej, der er jeg ikke kommet til. Hej, Lanelius. I'm so sleepy. Jeg har ikke den med special kiste. Jeg mangler åbne to i nu. Så har jeg unlocket det hele. Ja, det gør jeg også. Jeg mangler, altså jeg har tre uløste quest og så to låste quest. Ja, same. Okay. Lanelius, hvis du er sleepy, så kan det være, at du lige skulle sove lidt. Det hjælper altid på det. Jeg har elimination at different named locations. Get an elimination with an assault rifle, shotgun and sniper rifle. Og puha, den har talt. Jeg har myrdet en med en assault rifle. Jeg var bange for, at nogle gange, så skal man myrde tre i sådan en runde. Nå. Det har prøvet mig. Så selvom jeg havde nakket to, så skulle jeg skifte til sniper, og så nå at få den inden runden var. Ja, okay. Jeg har også den her destroy a telescope, a television and a telephone pole. Fedt nok, lad os prøve den hurtigt. Men jeg har ikke den med lægemærende, altså. Nej, det er da lidt mærkeligt. Jeg synes det var her, jeg havde den igennem. Ja. Det er også irriterende, at de forsvinder sådan, når man har løst dem, så man ikke ligesom kan følge med på en eller anden måde. Ja. Og destroy... Ionelius. Why do you not sleep? Lanelius, I do sleep. In a couple of hours, I sleep during the day, usually. I only sleep 2 or 3 hours at a time. Just do I destroy, televisions? Eller hvad fanden var det første? Destroy hvad? Ja. Televisions. Television, telescopes og et eller andet. Yes, og telephone pole, Ja. Lad os lige se, hvor han siger hurtigt. Hvor lander han med? Han lander i Lazy Lake, ja, og så... Okay, vi kan prøve at lande i Lazy Lake. Hvor er også henne? Og så skal de se videoen her samtidig. Blandt andet der. Hvad fanden? Nå, der er teleskop op på et af tagene der i Lazy Lake. Åh, er det det store? Ja, er det store teleskop her? Jamen altså, det store hus eller? Og skal lige se, det er lidt svært at se. Og det kan jeg ikke helt se. Jeg skal sådan gå ud af... Jeg går ud af Fortnite-spillet for at gå ind på internettiden der. Jeg har to skærmkørende, nemlig. Så det nogle gange sådan lidt... Når jeg hopper der, så wow... Kan du se det? Har du fundet det? Nej. Nej. Hvad fanden? Jeg har ikke fundet. Du har ikke fundet det endnu? Nope. Fanden er det henne? Fuck er det henne? Det er på en af de flade tage. Det skulle være i det flade tage, ja. Hvad fanden? Men jeg kan heller ikke se en skid. Ej, og der er nogen her, mand.
Ian Elias. PSJGR fra Danmark. Okay, du er fra Danmark. Nå, okay, så jeg behøver ikke at snakke engelsk. Ja, cool. Det teleskop der, det var da irriterende. Ja. Og jeg fik en specialkist, der lader sig ind i den. Godt nok, man. Nej. Godt. Jeg fik ikke noget. Ja, det er ikke for den her, så. Fik, nå, du fik ikke? Nå, nå. Pis. Det er ikke for den, dem her, så. Pis. Hvad jeg tjener? Hvad så, hvad jeg har klaret? Ej, ej. No. Han fik mig lige der. Han er lidt syg. Med pumpgun og sådan. Der er en, der er lidt syg med pumpgun. Eller hvad hedder det? Sniper. Streamlabs. Percent thank you for following Ian Elias. Tak for follow, Ian Elias. Ian Elias. Jeg prøver lige at kigge videoen her samtidig, så se, hvad det var for en bygning. Han landede der. Ian Elias. S.A. Lydat. Tusind tak for det. Jeg tror faktisk, det var den bygning, jeg stod på. Så er der en kondicykel. Ja. Er det den her? Ja, det tror jeg. En kondicykel, og så er det ligesom nummer... Jeg stod bare for højt op. Prøv at løbe rundt der. Ikke kom ned her. Fanden, var det ikke her eller? Fuck, mand. Nej. Men det er ligesom... Prøv at næste etage. Kondicykel, det. Ja. Den er det. Prøv lige at kigge samtidig på gangen her igen her. Hvad er den der? Kondicykel. Den er sgu da derovre. Og så løb derovre. Ja, ja. Jeg kan godt se til skolen nu. Ja, nu kan jeg også godt se det. Godt. Eller hvad? Jo, det ligner det. Jo, det ligner det i hvert fald, synes jeg. Jeg gør det ikke det. Der er kondicyklen her. Kondicyklen. Mhm. Ian Elias. Der. Jeg er ord blind, say a jeg have dig haver dan menskiver til sleepy på dansk xd. Yes. Du skal også have klaret den. Ja, men nu ved jeg, hvor det er i hvert fald. Så det er altid, så er det nemt nok, så er det bare lande der. Jeg har også overblændt i landet alias. Og sleepy. Ja, søvnig, ja. Ja, jeg har det også med overblændhed og høre stumme bogstaver. Så prøv lige at se, hvor den næste er, han siger her. Så kan vi lige se, hvis det lige i nærheden er der. Det var teleskopet. Telefonboks, ikke? Et tv, hvis du ser tv, eller en telefonboks, ja. Er det meget hvilket tv? Ja, det tror jeg. Ian Elias. Men jeg er piss sleepy. Ja. Ja, lige præcis. Åh, fedt. Ja, hvis du er træt, så burde du sove. Hvis man ikke overgår det, så... Telefon, hvad er det? Ja, en telefonboks og tv. TV'et har jeg nok. Fedt. Og så en telefonboks. Ian Elias. Jeg skal også sove, men jeg hillig. Der er en derovre til højre for dig. Derovre bygningen. Nu til venstre. Bag dig. Der, lige derovre. Altså... Ja, tror du ikke det derovre, at det er en telefonpole? Jamen skal det være en boks eller telefonpole? Nej, det er bare en pole, ja. Nej, det var det ikke. Må lige se, hvad ham han gør, hvad han slår på. Hvorfor gør den sådan? Den slår han på. Det var fjernsynet, han slog på der. Okay. Ian Elias. War 4 ER Dins by Jerpa Angelsk.
Det, hvis du tænker på chatprogrammet her, hvorfor det er på engelsk, det er fordi, det findes kun på engelsk. Det, der er ikke til dansk tale. Det er ikke Google, jeg bruger, det er sådan noget, der hedder Restream. Og prøv at se igen. Yes. Ej, hvor irriterende, når du ikke engang har den. guld. Lækkert. Hvad fanden den telefonpæl, jeg prøver at kigge. Jo, der. Jo, okay, du kan godt se det. Det er... Ian Elias. Okay. Hallo? Du er ikke i tvivl, når du ser telefonpælen, om det er telefonpæl. Det er du ikke i tvivl om. Hvordan ser den ud? Den er bare... Altså, det er... der er en derovre. Der er også en bag dig. Ind i skuret der bag dig. Den er bare sådan en stolpe, en træstolpe op. Helt glat træstolpe, og så er der sådan nogle jernknopper. Tre jernknopper foroven og en jernring. Hvor står den henne? Og ham er, på videoen her, jeg ser, der er han, et eller andet pleasant et eller andet. Må lige se, hvor han siger det. Jeg fejler bare lidt den her. Hvorfor viser han ikke noget på kortet der, mand? Ian Elias er lager og se jog alle pigger elsker mig. Ja, det tror jeg godt på, Ian Elias. Men tror du ikke, de står også flere steder, de der telefonpæle der? Er det inde i byen, eller hvad? Han står. Nu ser jeg lige, hvor han lander. Han er en anden af Salty. Salty? Ja, det må være Salty Lake, så. Okay, han er løber ude på vejen. Ja, de står ude på vejen. Ude på... Når der er det der asfaltvej og sådan noget. Og så lander han i nærheden af... Pleasant. Og det må så være... Nu skal vi se, om jeg kan sætte kort her. Det må så være... Pleasant... Hvad hedder Pleasant? Ian Elias. Hvad fuck er det, du vil med TLF Pelle? Pleasant Park. Og det er vores... det hedder ikke quest eller missioner, men... det er vores, de opgaver, man skal løse i Fortnite. Så vi skal have den her telefonpæl her. Ja. Okay, ja. Det var lidt mere fandt. Blæske. Ja, det må du gøre. Ja, det er skide irriterende, fordi når jeg ser videoen der, så kan jeg kun lige se det øverste af kortet. Og der står Pleasant. Og hvad er det nu, der hedder Pleasant? Men det synes jeg da godt, jeg kender det der Pleasant, det eller andet. Det er lige heroppe. Skal lige se på kortet her. Ian Elias. Det er sådan et park, der er vi toppen med, jeg ved cirka. Hvorfor kommer mit kort? Nå, jeg kan ikke tage kort frem, når jeg kigger på dig. Aha. Men jeg kigger på internettet, Pleasant. Men det er ude ved vejen. Han løb ud ved vejen, ved asfaltvejen der. Ian Elias. Ja, okay. Haver gamle du.
Hej Nihalis, jeg er 40. Hvem er det, du snakker med? Det er en på min chat her, der skriver... Ianelius hedder han, tror jeg. Ianelas. Det der pladsen... Hvor er det irriterende, jeg ikke kan finde det. Op i sommermappet. Hvor meget? Op i sommermappet. Op i sommermappet. Ianelias. 40. Streamlabs. Ianelias, please refrain from spamming symbols. Ianelias. Hvad det er kun to emoji. Fik jeg dit kort? Det må være det der Pleasant Park, ja, okay. Jeg skal da få dig i live, mate. Ja. Ja, det var sgu da vildt nok, den stadig du. Det er ikke set. Men Pleasant Park, nu har jeg også fundet, hvor det er henne. Ja. Ianelias, det kan jeg lige gå ind og lave om på bagefter det der. Det vidste jeg ikke, jeg havde slået til. Ianelias. Do 40 WTF. Ja, det tænker jeg også selv. Du er til live nu. Yes. Der løber en der over taget. Over bygningen på over taget der. Den kan ikke bevæge mig, mand. Okay. Nej! Ja. Jeg skulle lige fjerne musen over på på spillet der. Det gik nu hurtigt. Ja. Jeg havde musen over på på internettet der. Fuck, man. Løb. Nej, gem dig herinde, musen. Vi kommer nu. Ianelias. Get doctor, doctor. Do lighter some than pa 18. Tak. Det er godt. Det er nok. Sidst jeg fik tjekket en kropsat. Kropsat op. Okay, de vil nok dem der. De mener det. De vil gerne have. De var fucking dårlige. Du fik dem godt nok. Jamen, de kan godt lige byggetrækket der, med, så fjerner det altid. Tag du den der? Tag dem der. Wow, der er yes. Og så sådan lidt for os. Helt sikkert. Så lad os prøve at røbe, komme derop til... Tag en mere, dem der. Ianelias. Welcome home. Also jeg kun 11 sart 12 AR face with cold sweat. Ja. Ja, men du skal nok også blive 40 en dag. Hvor gammel er han? 11, snart 12. Wow. Okay, og nu har jeg ikke lige siddet og brugt padden, der kender det, så tomfingeren er blevet lidt lidt kold. Yeah. Er der en der bliver... fuck det. Men det vil sige, at vi skal til... vi er helt lukket inde i cirklen her, vi kan ikke gøre noget. Okay. Hvad var det? Der er nogen heroppe. Det er der, kom. Yes. Wait. Okay, jeg kommer. Jeg har lortevåben, mand. Der er mange hen. Ser det ud til. Jeg kan se ham. Ianelias. Du got till Fortnite PSJ Lord Gun Kun Budge. Jeg har high ground.
Ja, Niels, jeg er ikke super god til Fortnite, og slet ikke heller til at bygge. Men, øvelse gør mester. Så jeg går efter at blive level 1000, så kan der forøde mig lidt. I am Elias. Mongo TV XDJK. Oh shit, der er sniper på dig. Nej, jeg ved det. Men... Oh. Oh my god, man. Det bliver nødt til at løbe ind til det lidt ved. Jeg står her nede i træbusken. Ja. Eller i marken. Det ser ud som om der er en. Nej, er det dig, der står sniper? Nej. Jeg står bare glemmer. I am Elias. Jag her spill at Fortnite Sigen Sisson 2. Jeg er så bare peaker nu. Oh shit. I am Elias, jeg har først spillet Fortnite for den her sæson her. Han gamer sig i busken. Under ham. Ej, jeg fik ham ikke. Ej, hun yes. Er de gode? Nej, ikke super. Ikke super gode der. Han gemte sig i busken. Men yes, så fik jeg. Jeg vandt Jeg fik en victory bare på at sidde og gemme mig. Øj, det er godt. Øj, pas på her. Der er også ingen på det her. Godt kæmpet, Elsa. I am Elias. ER det bear mig eller ER det kun endermen og pigger som der ER live på Twitch om natten. Seasons. Ja. Yeah. Skal vi tage en sidste? Ja. Ja, Elias. Ja, de fleste på din alder skal nok have nok nogle forældre, der har smidt med seng. Nu er det skoledag i morgen. Noget den der. Skal vi lige tage op ind for at se om du har noget vi kan gå i. Telefonpæl, det er den vi mangler. Nå ja, telefonpælen, det er rigtigt. Lad os gå efter den. Og det var oppe ved Pleasant Park, tror jeg at at han lander Pleasant. Hvor har du kigget på det henne? Jo, det er på jeg kigger på det på YouTube, en der hedder Bodil 40. Jo, det er oppe ved Pleasant Park, kan jeg se. Bodil 40. Der er andre på 40. I am Elias. Also jeg skulle da også save men det vil jeg da piss på. Nej, Bodil 40, det er ikke nogen jeg kender. Nej, det kan jeg godt se, ja. Men jeg tror det er, jo, jeg kan se på hende selv, og Bodil, det må da næsten være en dame, så... jeg kan se på hendes, det er oppe ved broen der. Tror jeg til, ja, den her jeg tjekker lige. Det er broen lige under Pleasant Park. Der er en bro, kan du se? Det er lige der. Oh. Ja. Ja. Det er lige der på hendes video, der at hun lander. Oh. Nej, det er en mand, kan jeg. Ja, det er en mand. I am Elias. Bodil. Ja, Bodil, ja. Jo, men gang med Elan Elias, så er det også sundt nok at være længe vågen. Lige givet en ordentlig. Nå, der vil jeg også bare lande på broen. Ja, ved broen, ja. Ja, lad os bare lande på broen. Ja. I am Elias. Bodil ER Sexy XD.
Jamen, det er også en god nok fjernsynsteleskop, og noget af, hvor teleskopet er der. Og så bare et fjernsyn i samme by, og så den der, den er også sådan. Simpelt nok. Nogle af dem her, fordi at man bare kan dø hver gang, så kan bare lande, så er næsten ikke glad, om jeg dør, så lander jeg bare den nye sted. Men de andre missioner her, hvor man skal slå folk eller sådan noget. Den er cirka her. Yes. Så bare med de første lande. Har du lavet den? Nej, nu du tager den bare. Okay. Det ser jeg mig glad for. Yes, der står. Jeg kan se den. Ja. Ja, der er nok kondenser måske. Den er i hvert fald meget tidlig sådan. Den der. Ja. Ian Elias. Det er det. Fat heater do PSMIT navn ER slash sexy guy JK MIT navn ER very in. 281 kan man lige lide. Ian Elias. Lige for at få lyst til at gøre det helt færdigt, man. Ja. Det kender jeg godt. Ja, og det er pres. Ja, jeg skal jo på den måde, ikke? Så jeg burde allerede være gået i seng. Ja, jeg skal lige have lidt at spise, så tager lige den der med teleskop og den her. Ja. Jeg er ikke... Ian Elias. I'm the bad guy. Ian Elias. Jeg hedder Holger. Nej, jeg har også skabt. Nej, hvorfor venter jeg ikke på dig, men vi kunne have 100 dage til. Sorry. Det er fint nok. Og jeg står også op tidligere om morgenen der alligevel. Men ja, fuck, nogle gange så op kun 3-4 timer, det er fint. Det er ikke så fint, når jeg skal op, men... det kan man godt være lidt... Fuck. Og der er gode kampe derovre. Ja, Stjern. Har du våben? Nej. Ingen. Overhovedet. Jeg synes, der er noget i det hus her. Ligger en grå tag her. Oh, perfect. Ian Elias. Holger XD dot ER land TID Sigen at Jager MDT and Som Heater Holger. Ja. Yeah. Du har fundet Holger. Hitting me, man. Hvad fanden? Jeg står selv sover, og tror, det er dig, der skyder mod en, så det er ham, der skyder mod dig, man. En, han er low, please, kom nu, kom nu. Han er one shot. Bag dig, bag dig, behold dig, bag dig. Jeg kan ikke se, det er lige der. Ej, jeg ved ikke, hvad man gør, når jeg lukker ind her. Han er så low. Han er dit one shot. Nej. Fuck. Man, kom igen. Ej, ja. Men jeg kan ikke, når de bygger mig ind, jeg kan ikke bygge på det, vel, så skal jeg ødelægge det, for at komme fri af det, ikke? Jeg kan ikke trykke bænk i at bygge døre og sådan noget. Finn Holger, Jasper Fandt Ham. Det er vist, de gør. Ja, okay. Hvad så, når man bliver lukket ind, så tænk... Så bare skynd sig at slå det i stykker, eller hvad? Og så skifte våben, eller? Ja. Det er røde tid, okay. Jamen, jeg... jeg bliver nødt til at stoppe nu. Jeg er også lige ved at tisse i bukserne. Men tak for i dag i hvert fald. Ja, i lige måde. Er I sikker? Du må have en god nat. Ja, i lige måde. Og tak for follow
I Annalis. Og jeg I håber, Annalias. Er Annalias, S-E-S. Siger. S-E-S. Yes. Jeg håber, du får sovet lidt, inden du skal op og være klar i morgen. Godnat.